Hum pum pum pa hum pum pum. Ah hum pum pum pa hum pa pum pa pa. Pararara. Vi er Nini Brothers, og vi danser. Og vi kommer fra Burundi. Og nu er vi her. 5, 6, let's go! Vi kan godt lide at danse, og vi tænker, hvorfor ikke danse til for Danmark? Lige så snart, at vi hører musik, så kan vi ikke lade være med at danse. Det kommer bare. Vores tid hedder Nini Style. Nini Style. Og det er en blanding af hip-hop, dancehall, afro. Det er vores liv, vi fortæller med vores dans. Vi har kun én hjerte. Altså, vi deler... Det er svært at forklare, men det er bare... Vi har ikke den connection. Altså, er det mig, der bestemmer. Ja, ja. Siger han. Se allerede nu, hvordan danserne Nini Brothers fra Aarhus klarer sig på scenen på Danmark har talent, tv2.dk. Flakser jeg med øjnene. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så gå ind på YouTube-kanalen, på Instagram eller gå ind på Facebook og se noget mere. Ha' det godt.